Da jeg kom til Danmark for 4 år siden, var jeg spændt og nervøs. På dansk gjorde jeg klar i et land, hvor jeg ikke kunne sproge. Heldigvis lægte min vej mig til FBU-skolen i Skyby. Her lærte jeg det danske sprog, mødte undervisere, som gjorde læringen sjov, og vigtigst af alt fik jeg venner og prioriterede et fællesskab. Et fællesskab, som i dag er samlet her til FBU'ernes kampdag. En national walkout for bedre FBU-skoler. Sammen kæmper vi for bedre forhold på FBU. Det betyder flere penge til vores FBU-skoler. Onsdag den 25. maj demonstrerede flere hundrede elever fra FGU Aarhus på Rådhuspladsen i Aarhus for at kræve bedre forhold på skolerne. FGU-elevernes landsorganisation Modstrøm, som stod bag demonstrationen, ser det som sin vigtigste sag i år at kæmpe for, at der bliver sat flere penge af til FGU på finansloven. Forleden fortalte en af mine undervisere mig, at han var nødt til at forberede sig til en undervisningsteam, mens vi havde undervisning med ham. Jeg tænker, at det må være fordi, at underviserne ikke har ordentligt forhold til at forberede sig. Og det synes jeg er ærgerligt. Vores undervisere fortjener bedre. Som FGU-elever er vi afhængige af vores undervisere. Det er dem, der hver dag møder op og hjælper med, at fællesskabet fungerer på skolen. Det er dem, der gør læring sjov og hjælper til, at hver dag på FGU lever en god dag. Det er dem, vi i dag skal skabe kæmpe for. Så kære undervisere, tak for jeres energi, og kære undervisningsminister derovre på Christiansborg. Sørg for, at vores FGU-skoler får en bedre økonomi, så vores undervisere har tiden til os. Så min kære lærer ikke skal forberede sig, mens han samtidig underviser. FGU'ernes kampdag indeholdt naturligvis optræden fra både raphold og dansehold fra FGU Aarhus. Jeg var ikke helt som de andre, og jeg har gjort ting, som jeg angrer. Blev trukket ned på bunden af et anker. Alt jeg så var sort, depression, den havde ramt mig. Jeg græd i flere timer, fik jeg vendt mig til. Kunne ikke finde nogen, som der kendte til det. Skrev til selvmordslinje, men jeg slettede det. Alt for mange gange var jeg tæt på at ende det helt. Kiggede til mod himlen for at få et svar. Hvorfor ingen elskede mig for den jeg var? Forsøgte altid at være sød og rar, men de dømmer hurtigt, også uden helt at møde mig. Jeg kom længere ned og endte i et hul, men kom op igen som 2,0. Kunne ikke se lys, kun så som kul. Ingen allergier, det var sorgen, som jeg ikke kunne tåle. Følte mig fortabt og ville bare forsvinde. Blivet et stuppet sted og flyve væk med vind. Tænkte på min søster og hvad hun ville tænke. Samlede mit mod og tørrede tårerne væk igen. Følte som en krig, som jeg ikke kunne vinde. Men jeg ville ikke give op, jeg ville ramme bag. Fokus fuldt ud, jeg gik all in. Forbi køen. Alle gæster ind i klubben vender vi i byen. For jeg har swagger, drikker som en rapper. Mange andre danske rockstjerner efter aber. Yeah, man, du ved, de lægger niveau. Selv os i os bones, jeg synger en hold. Jeg har bedre ved de her cranberry ude på fløjene. Min dreng, den er samfaldt, hvis nu der er tegne. Yep, jeg minder lidt om James Bond. International player med en dreng i min hånd. Tøs og gister fast i VIP'en, ligesom Steam og Roll. Håber, bubber, bitch på min kamera-telefon. Yeah, så lægger planer. Ifølge Modstrøm skal det være trygt og lærerigt at gå på FGU, men mange oplever, at skolerne og ikke mindst lærerne er presset. Alt for mange elever oplever, at hverdagen på FGU er blevet ustabil, og det forhindrer den faglige udvikling og går ud over trivselen og muligheden for en god overgang til et job eller en ungdomsuddannelse, hvilket jo var hele pointen med at etablere FGU. FGU-uddannelsen mangler flere millioner kroner, både i fysiske rammer, bygning og i forhold til lærersablen. Så det vi konkret ønsker er en anden form for taxametersystem og en finansiering, der passer overens med det, der er blevet lovet. Fordi de her FGU-elever, de bliver svigtet i den manglende finansiering, og det går ud over deres uddannelse, og det går ud over deres trivsel, og det går også ud over deres fysiske helbred. FGU Danmark har fået en svær start med dårlig økonomi på grund af underfinansiering af reformen. Kombineret med et generelt fald i elevtallet fra 20 til 21 på 30%, har det betydet en så stram økonomi, at alle skoler i Danmark har måttet skære ned med utrygge forhold for eleverne samt opsigelser blandt personale til følge. I skal blive ved med at råbe højt. I skal ikke have en slidt cykel. I skal heller ikke have en elcykel eller en knaller for den sags skyld.
I fortjener et ordentligt køretøj, der kan hjælpe jer fremad mod den uddannelse og det job, der er det rigtige for jer. Og det kræver ressourcer. Det fortjener I. Tak for ordet. Jeg er seje elever, at I er kommet, hvor er I bare mega, mega, mega seje. I er